Men han vil lige kigge en gang, hvordan det overledes. Det kunne jo godt være, at han har taget fejl, men han skal ikke afsted før om 14. Ja. Nej, vi havde 24 derude i dag, og de fire, de var mærke, men der var ingen med blå pletter herovre. Ja, ja, ja. Det er sgu da alle, der har set det. Nej, men Kjeld havde ikke fået det. Men nu har jeg taget en kopi af den. Jeg har skrevet til Søren. Ja. Det er pebersov. Det er Michel. Der er fandme god. Men han tager det hele. Havre, gedde og abor og helt lort sammen. Ja. Det er specielt, det er sgu da det samme som hun. Så det gør du da ikke brugt over, Søren. Der sker ikke noget, du er rolig. Sejt arbejde, hvis den lille kan kaste med en arm. Det er skide godt, hva'? Ja, det er det. Nu var det jo så med Graversen, der havde det til salg. Jo. Så var jeg at køre, fordi vi skulle byde, så siger jeg til ham, hvad det er jul, det her. Ej, ja, 1.500. Så jeg kommer lige tilbage og hente det. 1. Det er jul, ja. En af jer gjorde ikke det, eller var det gik ikke? Nå! Jeg har lige fået først en finger med. Det er muligt. Fanden, ja.
Jeg vil gerne have de fisker her. Kan du mere, Mathias? Kan du mere? Har jeg lige noget udsyr? Jamen, så pakker vi bare sammen, fordi vi faktisk har ved at være færdige. Så 3 minutter. Hva? Ja. Du åbner. Ja, de 2 sekunder. Men jeg... Det er bare godt sådan her. Så er bare super spændigt. Kom. Hallo. Jeg vil gerne have en. Jeg vil gerne have en. Jeg tænkte, at jeg skal hjem og rense alt det skidt. Hvor er det? Jeg tænkte, at jeg spiser alle de småsfisk. Det er også søgende at fange nogen, der er lige så store bare i skaller. Ja. Jeg tror, hun er 29, skulle du sige. 29. Så, ham sønnen. Ja, det er junior. Ja. Så holder du det. Hvorfor det? Hold da, det kommer på YouTube!